Jeg tager sammen og vi kommer ind og video. Det er jo snart første lavet. Ja, i hvert fald for mig. De er på fredag. Skal Anne have jernfest for skolen. Ja, med skolen hedder det. Og så har jeg tænkt over, fordi næste sidste år, så har vi, der er jeg jo første jernfest. Vi er min første jernfest. Og det er jo der i dag. Så jeg viser det, og så hænger det op. Og så vil jeg vise mig ikke udtøj, som ikke det var. Det var. Ja. Det var. Men. Jeg skulle måske gøre med det. Men i dag var jeg ikke fat i åndsvind, der viser jeg det. Og hænger det op. Men, jeg skal i gang. Jeg ved. Så det første maske, den kan jeg godt huske fra sidste år. Fordi den her maske, den havde jeg også med sidste år. Den er jeg også skolen sidste år. Den skal selvfølgelig også op igen. Nogle af pænerne er for en dag, og den er også lidt bøjet, så måske skal jeg snart blive smidt ud. Men min godt hånd. I år kan jeg godt hånd igen, men måske sidste år er den ikke. Så har jeg gjort nogle andre masker. Den her maske gjorde jeg faktisk i år. Det var faktisk en maske, som jeg mente. Så der var faktisk en mening, hvad jeg skulle med til det kødtask, man skulle have på i år. Men jeg skal også gætte, hvad det skal være. Men så... Ja. Ja, yes. Den her maske skal jeg ikke bruge i år. Men det kan måske godt gøre, hvad jeg skal være. Men hænger den op til for som pødt. Yeah. Så har jeg en anden maske, som jeg også tror, jeg gjorde sidste år. Jeg ved ikke, om I kan genkende den. Jeg ved ikke, jeg kan ikke engang huske, om jeg havde den op og hænge sidste år. Men den her... jeg er ikke måske til at finde et jink derop. Om de der videoer, jeg gjorde sidste år. Først gjorde jeg en video, hvor jeg gjorde først, jeg var en tris, og så bagefter gjorde jeg... Nej, jeg gjorde det, så viser jeg mit gutter, og så bagefter viser jeg binder fra der på kongen. Kongen. Hey, kan man se herop? Der er min kone. Herop. Derop. Ja. De hænger fint derop. Og hvis jeg nu på kongen og kronen i år igen, så skal jeg nok gøre en video af det, og så vise binder fra det. Men... Ja, men den her jeg er måske også sidste år, det er sådan en pæn lille regnbuefugl, så er det samme på begge sider. Så kan man hænge den sådan her. Jeg skal selvfølgelig også op og hænge. Så er jeg nogle pris. Perfekt. To. Den her har jeg lige med min farmor og farfar sidste år. Måske kan jeg godt genkende den. Den hængte. En af dem hængte der, og en anden hængte derop. Det kan jeg ikke se herfra jer. Jeg skal nok vise det. Måske ikke er det samme steder. Men de her ting, dem klipper vi. Så den her børn ser over min farmor. Og en maske, som vi tegnede. Der er en tønde her. En lille klasse med en tønde. Og en kat. Ja, den skal simpelthen også have på hængen. Så er jeg en fra skolen. Den er ikke lige så spændende. Det er bare med nogle fære. Nogle tråde og det der der. Så det er også noget... Ja, det er ikke så fint som den anden, men i det er et pris. Og... Ja, det må vi hen og hænge op. Så jeg skal jo i gang. Den her maske, den her tænker jeg, at den er skudt. Jeg tænker bare der. Det kan stå fint. Yes. Yeah, videre til næste ting engang. Min maske, som er i skolen, og jeg siger ikke, hvad jeg skal være nu før til sidst. Den skal op i vinduet der hænge. På en og søndag. Yeah. Der er min prinsesser. Vi ser, om jeg kan nå. Nej, jeg har den. Jeg kan ikke nå. Så hænger vi den der. Den hænger fint der. Så I kan se den. Se, den hænger der. Ja. Fint. Og... Det er risende tøj til sidst. Men den her maske skal den hænge heroppe. Heroppe.
på. Nå, længere lige, mens vi... Se, den hænger fint der. Yes. Nu skal vi hænge flisene op. Og det er det færdige. Så jeg er nødt til at bruge noget garn, så jeg kan pikke rundt om det. Og det måske, hvis jeg filmer det, så tager det måske et hjerte. Så jeg var endnu kip i det. Yes. Nu hænger riset heroppe. Fint. Jeg hænger nummer 2 op. Nu kan I vist ikke vente med at rige nu. Er spændende snart færdig. Ja. Nu skal jeg nok snart vise jer det. Det er bag ved mig. Og ja. Altså hvis jeg siger, at det er dyr, det er den hurtigste dyr på Afrika. Hvis den bor i Afrika, det håber jeg. Og den har brune prikker. Og starter med G. Så kan I vælge at gætte. Skriv ned i kommentaren. Så får I nogle sekunder til det. Har I skrevet noget i kommentaren, hvis I har, så er klar til at få det at vide. Fordi at dem, der har gættet på gepard, gepard, er rigtigt. Det jeg skal være en emme, være en gepard. Så skal jeg have sådan nogle ører på her, som nogle katteører. Bare med gepard prikker på. Gepard prikker. Så det hedder gepard. Så skal jeg den her maske på. Ja, først i meningen, at den der maske, som jeg har, da jeg hængte op i vinduet, det var faktisk meningen, at jeg skulle bruge til det her kjoletøj. Men så bestemte vi det her sæt, og min mor synes, det passer mere til. Så, ja, nu er den hurtigste. Sådan jeg skal nemlig se ud på fredag, når jeg skal have en fast afgørelse med min kone. Men, mit kor har også ellers gjort. Det ser dumt ud, men okay. Det, sådan skal jeg se ud. Men I vil også vide, hvad for et tøj jeg skal på. Men vi starter lige med den her. Det er min hane. Og se, min hane. Den skal jeg på. Sådan en gepard-hane. Det ligner ikke sådan en rigtig gepard-prikker. Men, even. Det er også bare sådan en mor-styv. Det er bare stof, og så er der en til, at der står en masse af, man kalder det, ind i som sin pude. Nå. Ja, det er altså ikke fjer, men måske noget, jeg ved ikke, hvad man kalder det, men så er det i hvert fald sådan en tyk hane her. Og så. Det passer ikke så meget til farverne. Så hvis jeg opdager min dragt her, og dem, så er den her sådan en kedelig farver, end den her. Dem her, fordi der er de her rigtig gepardfarver. Men er der ikke på den her. Men der er i vand. Den her dragt, den er ikke noget, jeg har købt. Det er noget, som jeg har haft i nogle år. Den her dragt, det er en buksedragt. En buksedragt med uden ærmer. Eller kan der ærmer i. En kort ærmer. Og så er det med ben i. Buksedragt, det vil jeg. Så er den gepardprikke. Bare med under farver. Så skal jeg hænge på. Ja. Yeah. Bum. Og så skal jeg nok på fint. Ja. Jeg tror også, min mor tager binder af mig. Altså, som jeg siger, så måske tager jeg binder. Og kan I se mig. Jeg tror ikke, jeg skal sminke i hovedet, når jeg skal have den der maske på. Jeg ved ikke, om jeg skal sminke på den. Giv bare, der ikke sminker. Men jeg skal måske sige sådan noget, som jeg har fundet nu. Måske ikke pænere. Måske med hestehane. Hvis jeg ser godt ud med hestehane. Se, om jeg kan mine her.
Vent. Måske må jeg efter hende. Det skal bare se bedre ud. Måske skal jeg efter hende. Ja. I får jeg se på billederne, hvis jeg viser nogle billeder. Så må jeg bare gøre i som til nytår. Ja, jeg skulle vise nytårsbinderne, så viser jeg måske binderne på en måde. Og så fik jeg en krone, hvis jeg får en krone. Hvis jeg ikke får, så er det bare i mig. Man skal ikke få sur af det. Men jeg skal også sige først sige noget, inden vi slutter af. Og det er når vi du på jer. Men okay. Altså først skal jeg lige sige, fordi i morgen. I morgen skal jeg først sige til en sagt fest med skolen. Og jeg siger ikke, hvad en fest er. Det er om aftenen, faktisk. Så jeg overvejer lidt, om jeg skulle lave en video af det. Men den burde faktisk ikke op dagen efter. Fordi jeg kan ikke nå i den op om aftenen, fordi jeg kommer sent hjem. Og så lige dumt at sidde og redigere videoen, og så jeg ikke den op på YouTube, og så kommer jeg sent til den. Men jeg er også inde i morgen, som jeg jo venter til, at jeg får at vide, hvilken fest det er. Og min tøj skal jeg på. Og yes. Men jeg har måske nogle små kip fra festen, altså min telefon med, men jeg ved ikke, om jeg må filme. Men altså, jeg var med også med dig sidste år. Men er I ven? I får se, om der kommer kip. Men yes. Så må jeg se farvel. Håber på, at I vil se den der video i morgen. Og jeg ikke. Og så skrive andre ting. Jeg kender det bare til bare på sop. Det må jeg, ja. Så subscribe og skriv en kommentar om de ting, som jeg har sagt, og andre ting. Og så må jeg, I må gerne hygge jer og se. Så må I, ja, indtil vi ses en anden dag. Farvel.